Jeg skulle vende mig til mit nye jeg. Jeg var jo ikke, som jeg plejede at være. Altså, jeg var meget positiv, og det var jeg ikke på det tidspunkt. Og jeg skulle et eller andet sted prøve at finde mig selv igen. Og det er ikke let, når man ikke kan styre sin tarm, og man kan ingenting. Jeg fik konstateret endetarmskræft, så jeg startede med at have en stomi, og fik lagt stomien tilbage. Og efter den var blevet lagt tilbage, der startede der et mareridt for mig. Når man ikke kan være fysisk aktiv, og man er vant til det, så påvirker det jo en helt vildt mentalt. Jeg havde jo rigtig meget brug for at komme herud, og det kunne jeg ikke. Jeg tog en beslutning om, at jeg ville ikke være offer. Jeg ville ikke lade mig styre min tarm, og de udfordringer, jeg havde fået. Jeg tror også, at det, jeg havde rigtig svært ved at acceptere, det var, at jeg et eller andet sted havde vundet livet. Men jeg kunne ikke leve livet. Det er helt vildt frustrerende. Jeg bliver helt rørt. Det er så fedt at have fået sit liv tilbage. Og jeg er jo dybt taknemmelig. Ja, det har været en lang rejse for mig.